Jamen, vi går fra Ø-templet. Og så går vi ind i et område her. Vi er samme sted endnu. Og jeg går lige live her, fordi... så kan jeg få placeringen, og... Så kan I også se nu her, hvad Holm har rendt og laver. I det tempel her, der har de udstillet det, der hedder helvede. Og det, der hedder himlen. Og hvis man tror på, at der er noget, der hedder helvede, og noget, der hedder himlen, så det tempel her, det har lavet nogle forklaringer i udskæringer om helvede, som er her. Det er det, som man kan opleve i helvede. Og det er ikke sjove ting, man kan opleve i helvede. Så det er om ikke at komme i helvede for helvede. Så må vi jo se lidt herhen af, hvad de kan finde på at lave i helvede. Det er jo sjældent, man kommer så afsted. Det er nogle ordentlige save, de bruger i helvede. Og det er også nogle griske hunde, de har i helvede. Hvor er de kommet til sin herfor? Altså dem her, det er 20 knægte. De får den her straf i helvede. Så det er om at ikke at stjæle for andre. Så møder man det her. Det er jo noget værre noget. Det er også ikke en krabat, der begynder at stå og bide i ens ben, der, hvis man bare lige har stjålet lidt slik fra naboens knægt. Den går ikke. Her står der en, der hakker i skulderen på en, der ser inde i buret her. Han er blevet noget ked af, at jeg ikke noget at sige til. Så er sådan en klippert her og hakker i en, fordi man har stjålet lidt. Ja, folk for helvede. Det ser rigtig farligt ud. Det er uhyggeligt, faktisk. Ja, ni eller ej. Det her, siger fund, det er en forklaring om, man har jo fem ting, man ikke må. Ja, det er det. Der er fem ting, man ikke må som buddhist. Altså, man må ikke stjæle en anden mands kone, man må ikke drikke alkohol, man må ikke stjæle. Og sådan er der fem ting, og det her, det er det første stadie af straf for at gøre forkert i... En af de fem ting. Den første af dem er... Hvordan var Hvis man dræber dyr, så får man en straf. Og det her, det er den straf i den buddhistiske religion, kan vi kalde det på dansk. Det her, det er straffen for at dræbe andre dyr. Det er så det her. Og så nummer to. Ham lagt op, det vil sige, det er forbudt at stjæle, og hvis du stjæler, så får du den straf her. I kan se, at det er om at lade være med at stjæle her i Thailand, fordi hvis det her det er straffen, så skal jeg godt nok lige lov for det om at holde hænder i lommen der. Nu går vi over til det tredje i de fem forbudte ting. Jeg lærte det jo selv, da jeg var munk. Og jeg stjæler jo ikke, og jeg stjæler heller ikke andres kone, eller render med render pisse fuld rundt og laver belage. Så jeg møder ikke det helvede her, tror jeg ikke. Nu går vi hen til det tredje forbudte, og det er tarm. Okay, det her det er, hvis du stjæler en anden mand. En anden, hvis du har Mia Nøje, altså hvis du har kone nummer to, hvis du stjæler en anden mands kone, så får du lige en besked på at kravle op af det træ her. Heller ikke så godt igen. Uha! Det er ikke ret rart at lave nogle af de her forkerte ting. Det gælder om at være et godt menneske. Fordi det her, det er så nummer... Sige. Det her, det er fjerde. Hvis du går hen og drikker for meget alkohol, du render pisse fuld rundt, så er det her straffen i Thailands Buddha-religion.
Prøv lige at se høen over i bag der. Og få sådan en panke lige ned i skallen. Ah, det er ikke rart. Der er trængsel herinde i helvede, ja. Der står folk. Der må stå folk i kø og vente på at komme ind. Særlig muslimer. Så har vi nummer 5. มูซาก็คือการพูดไม่จริงพูดโกหกพูดคำหยาบพูดเท็จนะแม่ her hvis man snakker dårligt hvis man lyver over for andre mennesker så er det ham her man møder der trækker tungen ud fordi man har løjet og ham her over med sværd og man får hovedet i en klemme derovre det er nogle giftige ting det er jo de 5 ting man kan møde hvis man ikke er god og ikke kan finde ud af og ikke at lyve. Det gælder som at holde sig på måtten og lade være med at lave nogle forkerte ting i forhold til de her 5 ting, de har som regler i den thailandske buddhistiske lovbog. Prøv lige at få en tur op ad det træ der med pigge. Det er ikke rart. Det er ikke rart. Det er ikke rart. Bye night, krab. Okay, vi fortsætter rundt her. Kommer vi... kommer vi rundt til et træ her, som er et mennesketræ. Ikke et pengetræ. Eller madtræ. Men et mennesketræ. Der er en forklaringsskilt herinde, som vi skal se, om vi kan komme ind til. Vi kan se her, det er jo mohammerne vådt og beskidt, og det har lige regnet, og det kan være glat, og der er mange ting. Jeg prøver at se, om jeg kan snige mig ind her. Det har jeg så gjort her. Rolig, nej, han. Vi går over til det mere positive nu her. Rolig nu. Vi er fra det onde. Det her det er et positivt træ, der har mennesker som grene. De er her mellem 4 og 6 måneder, og så røgner de simpelthen bare. Et meget sjovt træ faktisk. Jeg har ikke nogen af dem i haven lige. Men det har de i den her buddhistiske religion. Så det må vi jo tro på. Det står jo på skiltet der. Men ben don mai, de par lidt kun eller hvad? Lø. Der ben don kun eller mai, der ben rup lang ben kun. Okay, det er rent faktisk et frugttræ, men når frugterne kommer ud, så er det mennesker. Lav yudai nan tola kun nan. Sige, har døren. Ja. Når frugterne, det er så de her mennesker, de bliver kommer ud som frugter, så er de her som mennesker 4 til 6 måneder, så røgner de hen. Okay, bedre, ma. Han mi pa ha ung nu yini. Ben lød jæt ung, ben vand lød, ben lej. Vi tager lige en række munke her, der står. Jeg synes, det ligner dagene. Men jeg ved det ikke. Og det er månedsmunkene. Okay, vi starter hen i enden her, hvor... Det er januar, februar, marts, april, munkene. Der er på en lang række her. Nu kan vi lige så godt få den der historie, som er nogle af de vigtige ting i Buddha-historien. Så var det klart. Og selvfølgelig siger han ikke noget i munken, fordi hans hvad skal man sige, opgave det er ikke at gå og snakke med folk her i templet, med mindre man har en aftale med ham. Vi har januarmunken her, Mokala. Ja. Mokala, det vil sige januarmunken, han står her. Mi, alai. Ja,
ตัวหนังสือไม่ชัดนะคะมันเบลอๆมันจะดูยังไงOK. On peut écrire sur script, sur script, mais au-dessus. Mais ils ont un land qui kan, eller et land qui gør. Januar, februar, mars. Det er også lige meget. Mig ben lei. Lav døren kau bai godt ej. Mokala, kumha. Mina. Mesa. Er ni døren 3, men døren 1, døren 2, døren 3. Det er mars måned. Det her, det er mars. Mars måned. Døren 2, døren 9, døren 3. Så kan man sige, hvad skal vi andre bruge dem til? Jamen, kører man en butter, for eksempel, skal hænge om halsen. Så tager jeg og får købt en af dem, der passer til den måned, man er født. Så har man der et eller andet relation til den måned, eller burde man lige have købt. Og sådan fortsætter det op. Man kan altid spørge dem, der sælger sådan nogle ting, hvad for en måned, der passer til en i måneden. 6, 7, 8, 9, 10, 11. måned, 12. måned, dernede af. Okay. Det har man. Man har en månedsmåned for alle måneder i et år, ligesom man har dagene. Nu går vi ind for Neihan. Neihan, nu skal du se her. Det her, det er himlen. Går vi for helvede. For helvede, for helvede ind i himlen. Og der kan man se, der er fest og farver her. Sikkeren. Ja, majmunken er super. Ja, majmunken, han må. Hvis du er født i maj, så får ham hængt om halsen i en fart. Han kan måske give dig noget mere lykke. Jeg garanterer ikke, men det kan være. Det er Savan Chan Ti Sam, det vil sige den tredje himmel. Den tredje stadie i himlen. Ja, det er jo lækkert at gå herinde. Der er fest og farver, der er alkohol. Ej, det kan ikke være alkohol, det må man jo ikke. Det er jo... Er ni med sig i lav nu? På vej lav med gini? Med tag fra Benam Chip. Åh, Benam Chip? Benam Chip. Benam Chip, eller? Benam Chip, Benam Chip. Altså, man bliver glad for at drikke det vand. Det kan være, det er GHB. Det kan være, det er alle mulige andre slags væsker. Det ved vi ikke. Vi ved bare, at de sagde med en krukke foran sig. Og det hele her, det er Savan, altså himlen. Og det her, det er en fjerde stadie i himlen. Og det her, det er femte stadie i himlen. Hold op, det bliver højere og højere himmel. Og her har vi en gyngegange. Jamen, for pokker. Det er femte stadie. Ja, hvad laver vi her? Ja, sikken party. Jamen, der er fuld fest og farver her. Derovre. Det er Chandnai. Tunge Chandnai lavet her. Og det er det sjette stadie. Det her, det er sjette stadie i himmelstadierne. Prøv at se her. Det er jo simpelthen fantastisk. Fantastisk stemning. Der er aber. Der er skov. Der er fest og farver. Der er syv stadier af fest og farver, som man kan komme i, når man kommer i himlen. Hvis man kommer i himlen. Det var jo det der med, om man nu har stjålet en anden mands kone, eller man har drukket sig fuld og lavet ballade i samfundet, så skulle man jo lige igennem helvede over. Så det er med at opføre sig ordentligt, så man kommer i fest og farver, ligesom dem her. Jamen, der er knald på her. Og der er ingen alkohol, skal jeg lige huske at sige. Det var jo kun det her vand. Det kan være, det er GHB. Vi ved ikke. Men det kan være, hvis det er sådan, det har noget med at få folk i stemning, og man bare skal drikke en lille smule vand, så kunne man jo godt sådan tænke, postevand, det må være noget lidt specielt postevand. Nå, det må vi jo se, når vi kommer så langt frem. Jeg tror rent faktisk, vi har været runden af himlestadierne igennem her. Og klar til at gå videre ud og se, hvad vi ellers har af livets oplevelser
når det er munkene, når det er buddhismen, der skal bestemme. Vi kigger på sagerne. Jeg er pisse glad her, hvor jeg går. Jeg tror, at pap og dampi lavt hår mønne gan. Ja, vi ryger igennem på første klasse. Det er fuldstændig korrekt. Og hej, ja, vi er nok bange for at komme det forkerte sted hen. Ja, jamen, det er der også grund til, hvis det er på den måde, vi lige har set her bagved. Her er års munkenes statuer, som også har en betydning. Det står også hele vejen rundt. Jamen, der er jo noget for hver lille finger og for hver finger på hånden af meninger og årsager og forklaringer fra munkenes siger her. Nej, jamen, der er mig dig, han samme hår. Og ni har bare samme Mike, kom bare lige. Nå, det er en eller anden en års munke. En års et eller andet tradition. Selv med tegnene ved jo ikke det hele. Når man ikke lige kan læse det, hvad der står på skiltet, fordi det er slet ud med naturen har et skrift, så er det svært lige at få forklaret. Men det har en forklaring. Og det er jo svært at komme med en forklaring og en fortælling om det, når man ikke kan læse, hvad der står på skiltene. Hvis man kunne læse, hvad der står på skiltene, så jeg som sagt så oversætte det. Men når jeg kan få... Og jeg siger ligesom Nai Han, nettet er ikke for godt herinde. Vi kommer videre hen og ser, her er et model af, at munkene de er bintabart, altså de går ud i befolkningen og får mad i deres madskåle om morgenen, som han også ser tit, når han kører rundt lige på Phuket, der kommer munkene gående. Og jeg kan bare sige dig, når du siger good morning til de munke, så siger de ikke noget til dig, fordi om morgenen, når de går ud og bintabart for mad, så siger de kun noget, når du har smidt noget i deres skål, og det er så et takkevers. Ellers så snakker de ikke med befolkningen. Sådan er munkene jo. De har deres tider på dagen, hvor de gør forskellige ting, og om morgenen, når de går og bintabart, så får du ikke til at, får du ikke til at stå lige og snakke lidt. Den går ikke. Nej. Vi skal passe vores pligter. Hvad er det her for noget? Vi kommer lidt længere frem. Ja, selv lottotal er der i tempel. Vi er der overalt. Kap, kap, kap. Tai Yu. Tai Yu. Ja, man lover det. Tai Bør Lai. Bør Lai. Bør Lai. Bør Lai. Mi Lang Wan Thi Nung. Mi. Ja, Yu Nai, man lover. Mi Kai Lung Hai. ไลฟ์สดนี่ไลฟ์ครับไลฟ์สดออนไลน์ทั่วโลกครับออนไลน์ทั่วโลกใครๆอยากได้เบอร์ครับก็บอกรหัสเดี๋ยวผมจะซื้อให้แต่ผมเก็บเงินนะใครๆมีเบอร์ดีผมซื้อถ้าได้รางวัลผมจะเก็บเองไม่ต้องให้เขาหรอกมีใครมีใครมีเบอร์พิเศษบอกผมได้เลย ที่บ้านผมก็มีเหมือนกันคิดว่าทุกประเทศมีลอตเตอรี่ขายแต่น้อยคนได้นี่เป็นหาแค่ห้าวีเดี๋ยวเดี๋ยวเจนจะมาบอกป้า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 
ตัวเองเอาไปหยวนแล้วสาธุมันสุกนี่ตรงนี้มันสุกเนี่ยหยวนลงดีๆ her er wenn wann bitte däne mungel ถ้าดูเบอร์ที่ต้นไม้หรือถ้าดูเบอร์ตามป้ายรถเชื่อไหมว่าเป็นเบอร์ที่ออกข้างหน้าต่อไปเชื่อไหมเชื่อสุดยอด
นี่ไงรถพี่เพิ่ง16ออกไหมจะออกไหม16ไม่รู้ตอบมาได้ถ้าตอบได้ผมรวยแล้วใช่ครับใช่จริงๆด้วยครับจริงๆนี่ความจริงผมใช้ชีวิตตามความความจริงเนาะมันก็จริงอยู่ผมไม่ว่านะบางคนเขาบอกว่าเขามองเห็นผีแต่ผมมองไม่เห็นแต่บางคนมองเห็นบางคนก็รู้สงสัยเบอร์นี่ออกจริงแต่ผมทำไม่ได้ปุ่นผมไม่ถึงความสามารถไม่ถึงผมใช้วิดีโอเก่งผมพูดเก่งแต่เลือกเบอร์ถูกไม่เก่งทำไมพูดไทยชัดจังเลยผมนานแล้วผมเรียนภาษานานแล้วไม่ไปคูดอ่ะไปรูปใช่กลับไปค่ะแต่ไปตัวที่เดิมอยู่นี่เนาะอยากจะไปอยากจะไปอินเทอร์เน็ตอีกนะฮะมันยังไม่รู้ว่าจะฟิลนู่นเพราะที่นู่นเอเวอร์รันทัวร์ฟอร์เทมเพิลฮะอีบ้านเผออุดรธานีไทยแลนด์โอ้ยจะกลับไปมาเลยอัลมินีวิดีโออินสกิลส์อีโฮดีคุณภาพที่ผมถ่ายฟิล์มมาในนี้มั้งฮะSo, yeah, yeah. Det vil jeg holde mig til, og så vil jeg gå tilbage her og se på 15, hans videotal her. Der er 10 land baht, 4 millioner baht, 6 land, 6 millioner baht, hvis man vinder her. Så jeg siger god fornøjelse.